Flere tusind mennesker fra hele verden deltog i laboratorier og forskningsmessen i Bellacenteret. På hundredvis af stande kunne deltagerne se det nyeste udstyr. I et hjørne af udstillingen fandt vi en lille dansk stand. Så har jeg forseglet min Lotus-skjorte. Vi laver nanoforsegling. Det er en overfladebehandling til forskellige overflader, som gør, at det er meget lettere at holde rent. Her har vi et hjørne, som ikke er forseglet, men er Lotus-forsegling, og det her hjørne er forseglet. Så der kan vi se, når jeg lægger en dråbe ned i her, så paller den bare af. Og når vi lægger en dråbe hernede, så bliver den suget ned i betonet. Alt det jord, som ligger på betonblokken, det bliver bare perlet væk, og det samler sig i de steder, hvor den ikke er forseglet her. Okay. You can try this on your windshield and on your car. Vi taler om en nanometer, som er 100.000 del af skråsnittet af et hår. Så du kan næsten ikke forestille dig, hvor småt det er. Altså. De bundne partikler, som er i vores produkter, er bundet i en bærevæske, som er i de fleste tilfælde er vand. Det, man taler om som farligt, det er nanopartikler i den frie form, som oftest kommer i en produktionsfase. Har du i lægemiddelsindustrien et rum, som du skal holde antibakterielt, så kan du lægge en forsegling på væggene og på alle overflader, så hele rummet bliver faktisk fuldstændig antibakterielt. Bakterierne kan ikke fæste sig til overfladerne. Der er utrolig, utrolig mange. Det er bare fantasien egentlig, som sætter grænser. Der sker rigtig, rigtig meget. Hvor kan man købe dem? Du kan købe dem i de almindelige dagligvareforretninger.